Hej. Nu skal vi vise nogle regneregler for vektorproduktet, som vi har defineret sådan her. Og de udregninger, jeg nu vil lave, de er altså ret seje, så jeg regner med, det er dem, der er rigtig hardcore, der er med her, der gerne vil se udregningerne. Men nu skal I se. Det første, vi vil vise, det er, at vektorproduktet eller krydsproduktet er antikommutativt. Det vil sige, hvis vi regner det ud i omvendt rækkefølge, så bliver det med minus foran. Så lad os prøve at se her. Vi har definitionen her af krydsproduktet. Hvis vi nu prøver at tage det i omvendt rækkefølge, så må det være b-vektor kryds a-vektor. Og det vil sige, så skal jeg bare bytte om på a og b heroppe i definitionen, så må den hedde b2 a3 minus b3 a2. Og anden koordinat, den må så hedde b3 a1 minus b1 a3. Og sidste koordinaten, den må hedde b1 a2 minus b2 a1. Så er det vist lykkes mig at bytte om på a og b hele vejen igennem. Og hvis vi så lige sammenligner de to, så kan vi for eksempel se her, der står der, her i første koordinaten, der står der b2 a3. Heroppe, der står der også b2 a3, men der står det med minus. Og kigger vi herned, så står der minus b3 a2. Heroppe står der også b3 a2, men her står det med plus foran. Så de to første koordinater, de har altså forskelligt fortegn. På samme måde kan vi vise for eksempel med anden koordinaten. Her står b3 a1. Her står også b3 a1, men der står minus foran. Og videre så står der hernede minus b1 a3. Her står der b1 a3 med plus foran. Så anden koordinaterne har altså også forskellige fortegn. Og man kan hurtigt se, at tredje koordinaterne også har forskellige fortegn, men ellers er ens. Så de to vektorprodukter er altså ens på nær fortegnet. Så hvis vi bytter dem om, tager dem i omvendt rækkefølge, så skal vi have et minus foran. Det var den antikommutative lov, vi så har vist. Nu vil vi vise det, der hedder den distributive lov, at vi kan regne ligesom, når vi skulle gange ind i en parentes her med krydsproduktet, så kan vi bare sige a kryds b-vektor plus a kryds c-vektor. Og måden vi gør det på, det er simpelthen bare at regne løs med koordinater. Det er alle beviserne her. Vi vil godt lige have den der, så bliver den lidt nemmere at se. Så det vil sige, det er a-vektor krydset med b-vektor plus c-vektor, vi vil have regnet ud. Vi skriver op med koordinater. A den hedder A1, A2, A3, og det skal så krydses med, og b-vektor den hedder jo så, eller b plus c-vektor, den får koordinaterne b1 plus c1, første koordinaten, og b2 plus c2, og b3 plus c3. Sådan der. Og så skal vi ellers bruge vores definition, hvor i stedet for b, så skal vi altså alle steder skrive b plus c. Så ifølge definitionen, så skal vi sige, hvis vi kigger herop, så står der A2, så det skal vi først skrive. Og så i stedet for B3, så skal vi så skrive B3 plus C3. Og så står der minus A3, og så i stedet for B2, der skal vi lige skrive B2 plus C2. Det var første koordinaten. Anden koordinaten, den hedder så A3. Og så hedder den b1 plus c1 minus a1, og så kommer der til at stå b3 plus c3. Og til sidst så står der a1 gange b2 plus c2 minus a2, og så står der b1 plus c1. Sådan der. Og hvis vi lige ganger ind i parentesen heroppe, så får vi, at så ganger vi A2 ind i parentesen. I første koordinat, så står der A2 B3. Så vil jeg godt lige tage det med A og B herhen, så jeg springer lige herhen og siger, at det er minus A3 B2 plus, og så tager vi så det med C, så det vil sige A2 gange C3
og så bliver det minus A3C2. Det var første koordinaten. Anden koordinaten gør vi det samme. Først tager det med B, så det bliver A3 B1 minus A1 B3 plus, og så tager vi det med C, A3 C1 minus A1 C3. Og så endelig tredje koordinaten A1 B2 minus A2 B1 plus, og så står der A1 C2 minus A2 C1. Det er jo meget smukt. Nu kan vi lige se her, her har vi det med A og B står her, og her har vi det med A og C. Og der står plus imellem, og vi ved, at vi kan lægge vektorer sammen bare ved at plus i de enkelte koordinater. Så vi kan selvfølgelig også spalte det her ud i to. Sådan vi den første koordinat, den første vektor, den hedder så A2 B3 minus A3 B2, og anden koordinaten hedder A3 B1 minus A1 B3, og sidste koordinaten hedder A1 B2 minus A2 B1. Og så plus, og så tager vi så den anden del med A og C, det hedder A2 C3 minus A3 C2, og A3 C1 minus A1 C3, og A1 C2 minus A2 C1. Og hvis vi lige kigger på det, så kan vi se, at den første vektor, der står her, er A2 B3 minus A3 B2, det er første koordinaten, ja, det er lige præcis lige med vores krydsprodukt A kryds B vektor. Så det her, det er lige med A kryds B vektor plus, og den anden del her, der ser vi jo, at det passer præcis med det her op, bare der står C i stedet for B alle steder. Så det er faktisk A-vektor kryds C-vektor. Og dermed har vi jo så vist den distributive lov. Konstantreglen, den kan vi også nemt vise, hvis vi har et tal t, vi skal gange på vores krydsprodukt. Så kan vi igen sige t, og krydsproduktet, det har vi jo heroppe, det er A2 B3 minus A3 B2, det var første koordinaten, A3 B1 minus A1 B3, og så endelig A1 B2 minus A2 B1. Og så ved vi jo, at vi ganger et tal med en vektor ved at gange det med hver koordinat. Og hvis vi ganger t med alt det, der står her, så kan vi gange t i hvert led. Så det vil sige, så kommer der til at stå t A2 B3 minus t A3 B2. Og anden koordinat, det bliver så t A3 B1 minus t A1 B3. Og sidste koordinat, det bliver t A1 B2 minus t A2 B1. Og her kan vi faktisk se, at t, det kunne vi jo opfatte som, at det alle steder bare er ganget med A-koordinaten. Det har vi ganget her. Alle steder bare ganget t med A-koordinaten. Så det svarer jo egentlig til, at vi har sagt TA-vektor først, og så har vi krydset det med B-vektor. Vi kunne selvfølgelig også bare have ganget t med B alle steder, kan vi se. Og det vil sige, så kan vi også opfatte det her som, at det er A-vektor krydset med, og så t-b-vektor. Nu vil vi så vise vores længdeformel, der står her. Altså at længden af A kryds B-vektor i anden, det er lige med længden af vektor i anden, gange længden af B-vektor i anden, og så minus prikproduktet i anden. Så det sætter altså prikproduktet eller skalarproduktet og krydsproduktet sammen. Så lad os prøve at udregne. Her viser det sig smartest lige at udregne hver side for sig. Så vi udregner først venstre siden, altså længden af krydsproduktet i anden. Og krydsproduktet står her, og vi ved, at længden af en vektor, det er kvadratroden af første koordinat i anden, plus anden koordinat i anden, plus tredje koordinat i anden. Og når vi så også har sat
længden i anden, så forsvinder kvadratroden væk. Så vi skal simpelthen sige A2 B3 minus A3 B2 i anden. Det var første koordinaten i anden. Og så A3 B1 minus A1 B3 i anden. Det var anden koordinaten i anden. Og så skulle der ikke stå lig med, men plus her. Og så plus tredje koordinaten i anden. Så det vil sige A1 B2 minus A2 B1 i anden. Og det er jo en hel masse kvadrater. Vi kan bruge kvadratsætningen, så vi siger første led i anden her, det må være A2 i anden, B3 i anden, plus andet led i anden, det er A3 i anden, B2 i anden, og så minus det dobbelte produkt, det vil sige 2 gange den ene gange den anden, og tager vi lige A'erne først, så bliver det A2, A3, B2, B3 står der. Så det var det første kvadrat, vi har udregnet. Så det næste kvadrat, der siger vi igen, første led i anden, plus andet led i anden, så minus det dobbelte produkt 2 gange, og hvis vi tager A'erne først, så må det blive A1, A3, og så B1, B3. Og så det sidste kvadrat, det må være første led i anden igen, plus anden led i anden, og så minus 2 gange det ene gange det andet. Så hvis vi tager A'erne først igen, så bliver det A1, A2, B1, B2. Så nu har vi altså udregnet venstre side. Så kaster vi os frådende over højre side, og ser hvad vi kan få det til at give. Lad os se, der står sådan der. Og lad os prøve at udregne det. Længden af A i anden, ja, det må jo være A1 i anden plus A2 i anden plus A3 i anden. Og så længdeformen siger, at vi skal tage kvadratroden, men nu står der også i anden her, så kvadratroden ryger væk. Men det skal vi så gange med. Og så længden af B i anden, det må jo så være B1 i anden plus B2 i anden plus B3 i anden. Og så minus og skalarproduktet, der ved vi jo, det er jo første koordinaterne gange sammen plus anden koordinaterne gange sammen plus tredje koordinaterne gange sammen. Og det skal så i anden. Ja, det ser spændende ud. Vi regner videre. Vi skal have ganget 2 parenteser sammen, så vi ganger først A1 i anden ind i den anden parentes, så det giver A1 i anden gange B1 i anden plus A1 i anden gange B2 i anden plus A1 i anden gange B3 i anden. Så har vi simpelthen ganget A1 i anden ind i den anden parentes. Så fortsætter vi med A2, så A2 i anden gange B1 i anden plus A2 i anden gange B2 i anden plus A2 i anden gange B3 i anden. Plus, og så skal vi have ganget A3 i anden ind i parentesen. A3 i anden gange B1 i anden plus A3 i anden gange B2 i anden plus A3 i anden gange B3 i anden. Ja, det er det, der står. Det er rigtigt nok. Så har vi den her parentes, den skal vi have i anden. Nu i stedet for lige at skrive i anden, så er det nok nemmere, hvis jeg lige skriver parentesen gange med sig selv. For så kan vi se, at vi skal egentlig have ganget de her 2 parenteser sammen. Så i stedet for i anden, så skriver jeg lige sådan her. Altså den samme parentes gange med sig selv. Så vi går frygtløst i gang. Der står minus foran. Så vi siger minus A1 gange B1, og så skal det ganges med A1 gange B1. Det må være minus A1 i anden gange B1 i anden. Og nu står der minus foran, så det får vi ved alle led. Så det vil sige, at vi ganger først de der 2 sammen, og dernæst så ganger vi de der 2 sammen. Så det vil sige, så må det give, det giver A1, A2, B1, B2 minus, og så ganger vi så den her med sidste led herhen, så det giver A1, A3, B1, B3.
Vi fortsætter ned på næste linje. Minus. Nu er vi gange. Så vi ganger A2 B2 med alle ledene i den anden parentes, så det bliver A2. Og nu tager vi lige A1 først. A1, A2, B1, B2, og så minus, og så bliver det så A2 i anden, B2 i anden, minus, og så ganger vi A2, A3, B2, B3, og så mangler vi lige at gange A3, B3 med alle ledene i den første. Så ganger vi, eller i den anden parentes, så ganger vi først med altså A3 gange B3 med A1 gange B1, så får vi A1, A3, B1, B3, minus, og så får vi A2, A3, B2, B3, og så får vi til sidst A3 i anden gange B3 i anden. Så lad os lige kigge lidt på det her. Nu kan vi se først her, at her der står der, skal jeg lige finde den, her der står der A1 i anden, B1 i anden, men herhen der står der minus A1 i anden gange B1 i anden. Så de to led går ud med hinanden. Og tilsvarende så kan vi se her, at der står, her hvor der står A2 i anden, B2 i anden, der står det hernede med minus, så den her går ud med den her. Og endelig så har vi A3 i anden, B3 i anden, og her står minus A3 i anden, A3 i anden, B3 i anden, så de går også ud med hinanden. Nu kan vi så lige sammenligne de to sider her, højre siden og venstre siden. Hvis vi starter med at finde her, der står der A2 i anden, B2 i anden, så kan vi se, at det står A2 i anden, B3 i anden, det står der her. Så de to er ens. Og hvis vi så kigger her, så står der A3 i anden, B2 i anden, A3 i anden, B2 i anden, den står der. Og hvis vi lige går videre herhen med dem med i anden, så står der A3 i anden, B1 i anden, den har vi hernede, A3 i anden, B1 i anden, og så står der A1 i anden, B3 i anden, A1 i anden, B3 i anden, den har vi her. Og så står der herhen, der står der A1 i anden, B2 i anden, men den har vi jo lige præcis her, A1 i anden, B2 i anden, og så har vi A2 i anden, B1 i anden, og den har vi jo lige præcis her, A2 i anden, B1 i anden. Hvis vi så går videre, så kan vi se, her står der minus A2, A3, B2, B3. A2, B3, A2, A3, den har vi også her, A2, A3, B2, B3. Og jeg synes se, vi skulle gerne have en til af dem, den har vi her, den anden, A2, A3, B2, B3. Så den der, den passer med den her. Og kigger vi så på det, der står her. Her står det minus 2, og så A1, A3, B1, B3. A1, A3, der har vi en af dem her. A1, A3, B1, B3. Og vi har den anden hernede. Så dem er der også to af, det passer også. Og så har vi lige til sidst to af A1, A2, B1, B2. Og lad os se, om det ikke passer. Hvis vi kigger her, så har vi her, der har vi en af dem. Og sandelig, her har vi den anden. Så vi ser, at de to sider er fuldstændig ens. Og dermed har vi bevist længdeformen for krydsproduktet, og beviset er fuldført.